Make sense? Absolut. Det er godt. I'm all yours. Godt. Og mens vi lige laver lydtest her, jeg går igennem. Kan du lige bare præsentere selv, Måns? Bare lige se, der er god lyd på her. Morten Albæk, født i Uggerby mellem Skagen og Hirtshals. Jeg er af overgang 1975, en overgang, som jeg tror, mange mener er fuldstændig overflødig. Man kunne have sprunget 1975 over, hvad angår fødsler. Bosiden i Risgård. Ja. Tre børn. 20, 17 og 4. Okay. Så jeg har nu stillet det krav til min egen fysik, at jeg skal blive ældre. Min egen far, der kun bliver 64, sådan at ja. Jeg kan sige min yngste, i hvert fald blive 21. Det er god motivation. Ja. Og jeg kan, nu nævnte jeg for dig, at der er en masse, der har stillet en masse gode spørgsmål til mig, som jeg vil give videre. Og der er faktisk en, den kunne vi så tage med det samme. Lars, han vil gerne vide, om Uggerby-skibet det er værd at køre langt for at se. Jamen, det vil jeg gerne bekræfte. Altså, jeg synes jo, at en af de absolut skjulte skatte, der er i vores smukke kongerige, ja. det er Uggerby. Ja. Og der er ganske mange, der drager mod Skagen, og man kører Skagens landevej, og så møder man Uggerby. Og der er en å, der er en kanofart, og så er der Uggerby-skibet. Og jeg mener, man skulle opleve det hele. Stop op, tag en pause i livet, og så stå i forhold til Uggerby. Du vil aldrig sådan glemme, at du har besøgt Uggerby. Ja, det er cool, så skal Lars i hvert fald være glad, så har vi afklaret det. Men først og fremmest, Morten, tusind tak, fordi du gider at bruge noget tid sammen med mig. Ja, tak, fordi du gerne vil være sammen med mig. Det store tema for samtalen her var egentlig, at jeg gerne ville tale om mening på arbejde med dig. Ja. Og så senere hen i samtalen kommer vi i alle mulige retninger med dit forfatterskab og beslutninger i forhold til det liv, man har haft, og det liv, man kigger tilbage på. Alle mulige ting. Men jeg læste en artikel for at starte med mening på arbejde-temaet. Jeg læste en artikel, hvor du skrev, at det gav ikke rigtig mening at prøve at få tilfredse medarbejdere. Kan du sige lidt om det? Hvorfor er tilfredshed på arbejde og medarbejdertilfredshedsundersøgelser? Hvorfor er det ikke noget, du synes er en god idé? Jamen, det tager sit afsæt i forskelligheden i, hvad følelsen tilfredshed, mening og lykke er inde i den menneskelige krop og det menneskelige sind, fordi det er tre distinkt forskellige følelser. Tilfredshed, det er en følelse, vi mennesker, vi kan skabe eller akkumulere i sind og krop, hvis vi har et behov, og det behov bliver imødekommet. Med andre ord, behovsrealisering og tilfredshed er en og samme ting. Vi vil gerne have en lille lønforhøjelse, vi får en lille lønforhøjelse, vi føler tilfredshed. Måske endda også en vis grad af anerkendelse, vi føler i hvert fald en tilfredshed. Vi vil gerne have et hævesænkebord, vi får et hævesænkebord, vi føler tilfredshed. Vi vil gerne have en frugtordning, vi får en frugtordning, vi føler tilfredshed. Vi får et corporate card, vi kan forbruge uden alt for meget byråkrati nedenunder. Vi føler en stor grad af tilfredshed. Men tilfredshed og behovsrealisering er en og samme ting. Når vi først har forstået, hvad tilfredshed er for en følelse inde i den menneskelige krop og det menneskelige sind, altså at det er et udtryk for, at vi har et behov, og det behov bliver imødekommet, så forstår vi jo også, at det er fuldstændig umuligt for nogen som helst ledelse eller nogen som helst organisation at tilfredsstille alle medarbejderes behov til alle tider, når de er på arbejde. Det er simpelthen en umulig opgave på akkurat samme vis, som det også er en umulig opgave for mig, at tilfredsstille mine børns behov hele tiden og altid, hvor meget jeg end lyster det mere end noget som helst andet i livet. Lige så lidt som en ægtefælle, eller en ven, eller min mor kan tilfredsstille mine behov til alle tider. Fordi hvad vil det betyde, hvis det bare sådan mine behov til alle tider skulle tilfredsstilles? Jamen det ville jo betyde, at andres behov måtte vige pladsen. Ja. Så det er sådan set så simpelt, som når du måler på tilfredshed i en organisation, så måler du på en organisations evne til at tilfredsstille de basale behov, medarbejderne har, og du kommer aldrig nogensinde til at kunne tilfredsstille alle medarbejders basale behov til alle tider på samme tid. Ja. Det er simpelthen en praktisk umulighed. Det er logisk set umuligt. Det er jo ikke lige med, at der ikke er nogen behov, man til tider skal have tilfredsstillet. Mm. Det gør sig både gældende i det liv, vi lever, når vi ikke er på arbejde, og når vi er på arbejde. Men hvis du stræber efter at have en organisation, der til alle tider er tilfreds, så opnår du det aldrig på akkurat samme vis, som det også er et fuldstændig organisatorisk ledelsesmæssigt fatamorgana at stræbe efter en organisation, der er lykkelig hele tiden. Hvorfor jeg også mener, at de organisationer, der med de bedste intentioner har etableret rollen af Chief Happiness Officer, fundamentalt set har misforstået, hvad lykken er for en størrelse, og de rækker ud efter noget, som mere er et stykke kommunikation end en eksistentiel virkelighed for et menneske, der møder ind på arbejde. For vi kan heller ikke skabe en organisation, hvor alle er lykkelige hele tiden. Men det vi til gengæld kan, og måske skal jeg bare lige nævne her, hvad lykken er for en størrelse. Mm. Altså lykken er jo de ekstraordinære øjeblikke, der er i livet, der hvor livet folder sig mere poetisk, varmt, smukt ud.
Men siden lykken per definition er forbundet i et øjeblik, og definitionen af et øjeblik er noget, der kommer og går, jamen, så er det simpelthen umuligt, både for det enkelte menneske, men i særdeleshed på arbejdspladsen, at være lykkelig hele tiden og altid. Der er simpelthen en tidslig begrænsning i lykkebegrebet, ja, der gør det umuligt at være lykkelig 365-24-7. Og dem, der så ikke vil acceptere den tidslige begrænsning i lykkebegrebet, bliver så i det mindste nødt til at acceptere den semantiske begrænsning, der er i lykkebegrebet, nemlig at lykken er de ekstraordinære øjeblikke. Og hvis hver eneste dag var ekstraordinær, hvad bliver den så per default? Så bliver den ordinær. Ja. Så det er årsagen til, hvorfor jeg mener, at dem, der måler på et Organizational Happiness Index, eller måler på medarbejdertilfredshed, det er ikke fordi, det er ligegyldigheden. Det er bare ikke det vigtigste at måle på. Det vigtigste er det, som vi mennesker er i stand til, selv når vi er utilfredse, og selv når vi eventuelt måtte være ulykkelige, og føle, som er en positiv følelse, som er en konstruktiv og opbyggelig følelse i den menneskelige sind og den menneskelige krop. Og det er mening. Ja. Fordi at mening kan til forskel for tilfredshed og lykke sameksistere med utilfredshed og ulykkelighed. Det kan lykken ikke, og det kan tilfredsheden ikke. Altså, du kan ikke både være tilfreds og utilfreds i samme moment, og du kan heller ikke være både lykkelig og ulykkelig i samme moment. Men du kan faktisk godt være ulykkelig og utilfreds og stadigvæk synes, at det liv, du står midt i, og det, du kigger ind i, er et, der er meningsfyldt. Hvorfor jeg er det en filosofisk overbevisning, at det må så være det rigtige for os at måle på. Ja, og I har så også, skulle jeg til at sige, taget jeres egen medicin, eller spist din medicin, eller hvordan man skal formulere det, og lavet nogle rigtig interessante undersøgelser om mening ude på arbejdspladser, ikke bare her i vores lille Annegård her, men ude i verden. Ja. Og jeg kan linke til dem nede i show notes, der er rigtig mange sjove, interessante ting i de resultater, og det er ikke helt samtidig, det skal ikke handle om det, men jeg vil gerne tage et par stykker ud. Det første, I måske skal dele med lytteren, det er, at I måler på det, som hedder MWQ. Ja. Og det har fire driver, så vidt jeg husker. Korrekt. Vil du fortælle lidt om, hvad er det så, I måler på? Når det ikke er tilfredshed, hvad er det så for nogle driver? Og måske prøve at sætte det lidt i relation til folks hverdag ude på arbejdspladserne. Jamen meget gerne. Så MWQ står for Meaningful Work Quotient. Og her er det selvfølgelig lige essentielt at understrege, at en ting er den mening, arbejdet giver til livet, og noget andet er din mening med livet. Men der er en anden interessant, hvis jeg lige må starte der, indikation, som jeg i hvert fald var både meget glad og lettet over, at der fandtes dokumentation for jeg har jo rejst rundt med fortællingen omkring, at work-life balance begrebet er noget af det mest semantisk logisk fordummende stykke filosofisk eller ledelsesmæssigt begreb opfundet de sidste cirka 45-50 år. Fordi jeg tror ikke på, at man nogensinde kan opnå det. Og noget af det, vi finder ud af de her analyser, som vi nu har gennemført, ikke bare én gang, men tre gange på global plan, og populationen vokser og vokser og vokser, og antallet af nationer, og dermed også arbejdsmarkedet, der er integreret, vokser også, så validiteten og resultaterne vokser naturligvis. Det er, at 47% af meningen med livet for de mennesker, der er i arbejde, kommer fra deres arbejde. Så hvis vi troede, at arbejde var et, og livet var noget andet, jamen så ville vi potentielt set gå glip af 47% af meningsskabelsen med det liv, vi lever. Så kunne man selvfølgelig erstatte det med noget andet, det er jeg fuldstændig åben over for. Men det er bare lige for at sige, at enhver tanke om, at arbejde er et, og livet er noget andet, og de derfor skal balanceres mod hinanden, jamen det er der nu data, der indikerer, at noget forvrøvlet sludder. Ja. Men tilbage til Meaningful Work Quotient. Jamen der er der fire driver. Der er det vi kalder sense of purpose, altså at du arbejder i en organisation, der har et formål, som resonerer med dig. Det er jo dybt subjektivt. Det er årsagen til, hvorfor nogen arbejder i den finansielle sektor, andre arbejder i tech og i våbenindustri og i landbrug eller i det offentlige. Altså, det formål, der er, skal resonere med individet. Hvordan definerer vi så det? Jamen, det er noget, du synes er i overensstemmelse med det liv, du selv lever, eller det samfund, du gerne vil skabe, og det er noget, du er stolt af, og ikke noget, du gemmer bort, at du arbejder for den her virksomhed med det her formål i dit møde med dine omgivelser, din nabo, din nære, dine venner, dit netværk. Så sense of purpose. Det andet, det er sense of leadership, og det er, at du er udsat for et lederskab, som er kendetegnet ved tre forskellige ting. Det ene, det er, at det er et troværdigt lederskab, det vil sige, at den ledelse, du er eksponeret til, er en, hvor afstand mellem det, du siger, og det, du gør, er så lille som overhovedet menneske muligt. Det andet, det er, at det er inkluderende, et inkluderende lederskab, det vil sige, at du føler, at du bliver inviteret med ind i
beslutningsprocesserne. Det er ikke det samme, som du som medarbejder med til at træffe beslutninger, men du ser, hvordan de træffes, hvorfor de træffes, hvilket interessant nok også er noget, vi har data på, viser, at dem, der selv er i opposition til den konklusion, der måtte blive draget, eksekverer det med en langt større loyalitet, når de er blevet respekteret ved rent faktisk også at kunne få alle mellemregningerne med. Altså, du bliver inkluderet i beslutningerne, som du i sidste ende skal udføre. Og det tredje, det er, at du har en leder, som du er overbevist om, kan lide dig. Okay. Med andre ord, du er overbevist om, du har en leder, der har en følsomhed over for dig, som vil tage vare på dig, hvis det er sådan, at livet er svært, enten på arbejde eller uden for arbejde, hvilket giver masser af mening, fordi hvis vi rejser tilbage i sprogets historie, så var der på et tidspunkt et og samme begreb, både for at lide og ledelse, det var et og samme ord, okay. Og det giver masser af mening, fordi vi mennesker kan jo kun lade os lede af en, der kan lide os, fordi kun en, der kan lide os, vil også lide med os, når livet er svært. Så det er sense of leadership, og de tre karakteristika, der så igen er brækket ned i nogle forskellige spørgsmål, som vi ikke skal sidde her og kede nogen med, for det bliver alt for nørdet. Og så har vi sense of belonging, altså at du har en følelse af, at du hører til i det sociale miljø, arbejdspladsen også er. Hvordan karakteriseres det så? Jo, men det er, at du føler, at du kan komme til arbejde uuniformeret. Altså, du behøver ikke hverken at ændre dit sprog, du behøver ikke at ændre måden, hvorpå at du iklæder dig dine gevandter, du behøver ikke at undertrykke dine politiske overbevisninger eller din sociale baggrund. Du kan simpelthen komme som det menneske, du er. Også kendetegnet ved et andet forhold, at du, når du ikke er på arbejde, så savner du faktisk dine kollegaer en lille bit smule, og du er også overbevist om, at de savner dig. Så der er den der følelse af, at arbejdet er et af livets vigtigste fællesskaber. Ikke det vigtigste, men et af de vigtigste fællesskaber, jeg har i livet. Og til sidst, så sense of personal growth, altså at du har en følelse af, at du er i en bevægelse hen imod at lære nyt, at kende nyt, at blive dygtigere. Og det er igen ikke alene i en akademisk fagteknisk forstand. Det kan også være, at du bliver klogere på dig selv, at du bliver dygtigere til at bygge sociale relationer, men ingen af os bryder os om at blive dummere i dag, end vi var i går. Den ambition har jeg altså mødt ved noget menneske. Vi har alle sammen en stræben efter, hvad enten vi sidder i reception eller hjørnekontoret, hvad enten vi er produktionsmedarbejdere eller vidensmedarbejdere, har vi jo ingen ambition om at erodere vores eget vidensniveau, hvor vi har sådan set et ønske om at blive klogere på et eller andet omkring os selv og det liv, vi er i. Så det er de fire dimensioner, altså sense of purpose, sense of leadership, sense of belonging og sense of personal growth, og det er det, vi måler på. Ja, og når man så sidder og kigger på det, nu kan jeg lytterne jo sidde og gætte det med, fordi I har en masse forskellige lande med, og det, som jo så nok i hvert fald overraskede mig, og sikkert også en del andre, der læste den, det er, at på førstepladsen, der kommer selvfølgelig Indien. Ja, jamen det er... Hvad er din refleksion om det, og hvad kan vi danskere lære af det, hvis der ligger nogle lektioner for os? Jamen, der ligger to, og man kan sige, måske er det ikke helt så overraskende, når man kigger lidt på nogle andre datasæt, som er ikke akkumuleret og skabt af os i Voluntas, men skabt af andre. Ja. Blandt andet så har TNS Gallup jo deres analyse, som de gennemfører hver andet år, hvor de måler på, hvor mange medarbejdere, der er på det globale arbejdsmarked, der er engageret i deres arbejde, altså ud fra den klinisk psykologiske definition af, hvor engageret i deres arbejde. Og der kommer USA som et land ud med en overproportion af engagerede medarbejdere. Og det, man ved fra de analyser, det er, at der er en langt større grad af taknemmelighed over rent faktisk at have et arbejde. Ja. Så det kender vi ikke bare altså fra den indiske analyser og kultur. Det kender vi også fra den amerikanske kultur, de analyser til TNS Gallup har lavet. Så det er det ene aspekt, at der er ganske simpelthen en følelse af taknemmelighed over overhovedet at have et arbejde. Ja, det giver mening at have det, så man kan have det, man kan synes, chefen er en kæmpe idiot, men jeg har et arbejde, og det er bare den største grad af mening, jeg kan forestille mig i virkeligheden. Nøjagtigt. Ja. Og så er det bare lige for at sige, at vi må ikke falde ned i den tolkningskorridor, hvor vi tænker, det er så fordi, at de er et i anførselstegn underudviklet land, kendetegnet med langt større fattigdom, end vi kender
spiller i Vesten. Vi kan også tage over til verdens største økonomi, der hvor det er sådan, at de største brands i verden skabes, og der finder du sådan set nogenlunde den samme dimension, taknemmeligheden over at have et arbejde, som vi måske i mindre grad i Nordeuropa har, fordi vi nærmest ser det som noget, vi kan forvente, eller i højere grad nærmest har et krav på at have. Og igen, er det ikke fordi, at jeg mener, at vi ikke skal forsøge på at skabe samfund, hvor det er sådan sandsynligheden for, at man får et arbejde meget, meget høj, så det er noget, der fylder en med meget lidt bekymring. Men det er det ene aspekt, taknemmeligheden. Ja. Det andet, det er sense of belonging. Og det er, at for dem, og det er jo så tilbage til den indiske kultur og historie, at familien spiller en helt essentiel rolle. Det er der så igen også andre studier, der har kigget på, at de indiske familier er meget mere fortættet, og man påtager sig et ansvar langt længere ud i generationerne, bor under samme tag, så de er simpelthen kultiveret til, at de fællesskaber, de går ind i, er nogen, de skal påtage sig et meget stort ansvar for, hvad enten man den ældste eller man den yngste, hvad enten man er den, der bestemmer mest eller bestemmer mindst. Okay. Den adfærdsnorm, eller den kulturelle norm, tager sig også med ind på arbejdspladsen, hvor at arbejdspladsen er et familiært fællesskab i langt højere grad. Jeg skal lige sige, at der er altid nuancer, det vil sige, det er jo ikke fordi, jeg ikke tror på, og analysen ikke også indikerer, at der er despotiske chefer i Indien, og der er også et kastesystem, så der er utrolig mange dimensioner til dem, helt overordnet set, så deres følelse af formålet med at gå på arbejde, altså som er båret af taknemmelighed. Altså, de er simpelthen taknemmelige at have et arbejde. Det er formålet og meningen med galskab, nærmest egen ret, og deres evne til og se arbejdspladsen som et af livets væsentligste fællesskaber, er meget mere veludviklet, end vi ser i noget som helst andet land. Og de to faktorer til sammen gør, at de ligger, hvor de ligger. Og så vil jeg bare lige opfordre et hvert menneske, der ikke har været i Indien og gerne vil studere, hvor det er, at verden er i forandring, så skulle man tage ud og besøge Indien, besøge virksomheder som Infosys og deslige, se de campuses, de har, og så vil jeg blive overrasket over, hvor sofistikeret de arbejder med deres organisationskultur, med deres talentudvikling. Vi har en eller anden tendens til, ikke alle, men nogen, at se os selv som progressive, og for eksempel en nation som Indien, på de her parametre som tilbagestående, at intet kunne være fjerner fra virkeligheden. Ah, det er en super, super interessant refleksion, for jeg kunne godt falde i den kategori, du lige nævnte der. En sidste ting alligevel til at fortælle for undersøgelsen, for det kunne vi jo tale om flere timer, men jeg vil også gerne tale med dig om en masse andre ting. Det er, at det tyder på, at det står der i undersøgelsen, og det er også et resultat, jeg har fundet de andre år, at de unge kommer ud i bunden af undersøgelsen i forhold til den kvotient, de måler på. Ja. Og det er især, tror jeg, dem, der er under 25, så vidt jeg kunne læse den. Så jo yngre du er, jo mindre mening, når nu vil vi bare igen generalisere voldsomt. Absolut, selvfølgelig. Nøjagtigt. I stedet for at gå ned i, om det er et problem osv., så vil jeg måske nærmere spørge til, er det en menneskerettighed, mere eller mindre, at have mening på arbejde? Jeg tænker, hvis man er 23 år, skal man så ikke bare møde op, gøre, hvad der bliver sagt, og indse, at ja, der er nok mere mening, når jeg er 38 og har haft mere indflydelse på mit arbejde, end når jeg kommer ud på arbejdsmarkedet. Skal vi ikke være varsomme med at gøre det til et problem, hvis unge mennesker synes, der ikke er nok mening, og måske i stedet for at sige, du skal også gøre lidt fortjent til det? Eller er det her bare den gamle skole, der taler, selvom jeg kun er 43 år gammel? Nej, fordi at jeg synes ikke, at det er lektor Blomme ledelsesretorik og arbejde på at gøre enhver medarbejder ung som gammel i stand til at have en vis grad af taknemmelighed over, at man overhovedet har et sted at arbejde, og man har kollegaer at stå i forhold til. Jeg synes heller ikke, at det på nogen som helst måde skal gå af mode. Jeg kan slet ikke forestille mig, at det går af mode, at vi disciplinerer hinanden til at forstå, at du får også løn for at udføre et helt specifikt stykke arbejde, og det arbejde skal du levere på. Absolut. Men det interessante er, at hvorfor skulle det nødvendigvis være i opposition til, at du kan se mening med galskaben? For hvis det er sådan, at du som 43-årig leder er en på 25, der just er ankommet til arbejdsmarkedet, disciplinerer det menneske til at forstå, hvad det vil sige at være et menneske, der arbejder, hvilket det menneske potentielt set aldrig nogensinde tidligere har sit bekendtskab med, så skulle det jo ikke nødvendigvis akkumulere meningsløshed. Hvorfor skulle det ikke akkumulere en vis følelse af mening? Altså, jeg lærer noget. Personal growth. Ja. Jeg lærer noget om, hvad det vil sige at blive ledt, hvilket jeg muligvis aldrig nogensinde er blevet, fordi forhåbentlig har dine forældre ikke været dine ledere, men dine forældre. Så det, jeg bare stiller et beskeden spørgsmålstegn ved, det er, hvorfor skulle
Hvorfor skulle det nødvendigvis være sådan, at det vi beder et menneske om at forstå, at du får løn for at udføre et specifikt stykke arbejde, det forventer vi, du gør, og du gør inden for den aftalte tid, for ellers så stemmer tingene ikke rigtigt, og så at det skulle være meningsløst. Ja. Det kan jeg ikke se. Nej. Og derfor er min filosofiske hypotese, at vi bør kære os om, at vi ikke skaber, det er jo også andre indikationer på, vores analyse er jo bare et bidrag til et prisme. Mm-hmm. Der jo også tegner et billede af en nyankommen generation til arbejdsmarkedet, der er væsensforskellig fra den generation, jeg repræsenterede. Jeg er 48. Og som for at kunne finde mening med galskaben, skal ledes og introduceres til det at være i arbejde på en anden måde, end jeg blev. Fordi jeg accepterede i langt højere grad, at meningen bare lå i at kravle op af karrierestigen. Ja. Så jeg havde et fokus, der handlede om, hvis du kan lære mig, hvordan og hvorledes jeg klatrer op af karrierestigen hurtigst muligt, så giver det mening for mig. Ja. Det er der mange, mange analyser, der indikerer, at den sidste ankommende generation til arbejdsmarkedet ikke i nær grad, samme grad er stimuleret af. Ja. Altså quiet quitting, villigheden til at være leder, etc. er jo noget, der i særlig grad genereres af den sidste ankommende generation til arbejdsmarkedet. Lige den henseende en enkelt ting i forhold til, hvad arbejde er for en størrelse, hvor meget det betyder for vi mennesker. Arbejdets betydning i livet har flyttet sig. Hvis man kigger på de analyser af dem, der for 5 år siden var 18 til, jeg mener, 34 år, som i dag er 23 til 39 år. Ja. En fjerdedel af dem definerer arbejde som noget, der har mindre betydning for deres liv og for hvem de er, nu her 5 år senere. Så det flytter sig, hvilket jeg også synes er fascinerende at forholde ja. Sig til. Ja. Så nej, jeg kan ikke se, at der er nogen kontradiktion imellem at disciplinere og organisere et menneskeligt potentiale, der kommer ind i din organisation, og så at du skal gøre det meningsfyldt for det menneske, at lade sig disciplinere og organisere i din organisation. Ja. En af vores tos navnebrødre, Morten, han ja. Skrev også et spørgsmål, han synes, jeg kunne stille dig, som jeg synes passer godt i den her kontekst. Jeg skal jo ikke sige, at der var en fjerde Morten, ja. Der skrev, at han, og det tror jeg ikke, vi har tid til her, men som gerne vil have, at vi rebrandede Morten som navn, for der er kun 3, der bliver døbt hvert år, som bliver kaldt Morten. Ja. Det kan du tænke lidt over, om vi har udlagt brandet. Nej, jeg tænker mere på, hvor heldige vi er, ja. Altså i forhold til, altså, hvor cool det bliver. Det var også det, jeg tænkte, ja. Det er jo unikt. Ja, det er jo en kæmpe edge, du har til middagsselskab, ja, når du møder de unge, så er der bare lige kun få, du kan tale med. Jeg kan også sige, at jeg har en virksomhed, hvor der er sådan, jeg er den eneste, der er kaldt Morten, ikke? Og vi er snart 100, så altså. Ja, jamen, det har du stillet det spørgsmål, Morten, der vil spørge til det med ledelse. Han laver selv nogle undersøgelser, ja. Men som du også selv siger, vi ser de andre undersøgelser, at det tyder på i hvert fald, der er indikatorer på, at der er et massivt fald af motivation blandt unge mennesker for at blive ledere. Ja, nok det. Kan vi gøre noget ved det? Skal vi gøre noget ved det? Hvad tror du årsagen er? Kan du tage det stikord og ligesom tale ud fra det? Fordi ja, altså, og igen, altså, og det er bare vigtigt for mig at sige, at altså, de her emner er bliver belyst for så ekstremt mange vinkler, hvilket er ufatteligt essentielt for, at vi kan nå frem til nogle hypoteser, der har en gangbarhed. Så jeg sidder ikke her og påstår, at jeg kender alle analyser, der er foretaget. Jeg kender til en del af dem. Og så er det gode ved at være filosof, det er, at det er jo ikke en videnskab. Det er forhåbentlig bare en række af logiske argumenter, som, ja. Som folk kan følge, og så kan de så enten være enige i dem eller uenige i dem. Ja. Men jeg synes, der er, når vi taler om, at den unge generation er mindre interesseret i at være leder end historisk, så kan vi måske starte med at glæde os over det. Altså før vi går til en bekymring. Der er også et bekymringsmæssigt aspekt, men lad os starte med at glæde os, potentielt set glæde os over det. Mm-hmm. For der er jo analyser, der viser, det er et Harvard-studie, der blev foretaget i den store koncern GE, at dem, der vælger at være leder på niveau 1 og 2, de afkorter 3-4 år af deres livstid. Så du gør sådan set potentielt set dit liv kortere, altså i absolut tid, i det du påtager dig det ansvar, det er at være leder. Og er det det værd? Ja, så skal det i hvert fald være helt ekstraordinært formåls- og meningsfyldt for dig, fordi det potentielle offer ligger der. Ja. Så måske de er eksistentielt en lille smule klogere end min generation og generationer før mig. Det andet aspekt, det er også, og når vi starter med de altså positive potentielle konnotationer af, at færre
af de sidste ankommende generationer til arbejdsmarkedet vil være ledere. Det er også, at for mig så repræsenterer den yngre generation på arbejdsmarkedet også den generation, der definitivt går op med den falske sandhed, som jeg voksede op med, da jeg ankom til arbejdsmarkedet og til Danske Bank-koncernen i virksomhed, jeg så lige skal huske at sige, at jeg var meget, meget glad for at få lov til at være i og lære i, det er tid og penge. Ja. Hvilket så i egen ret er en falsk sandhed, fordi tid er tid og penge er penge, og tiden går og kommer altså igen, og der er ikke nogen som helst form for begrænsning på, hvor mange penge vi kan få, så tid og penge er som vand og olie, de bliver aldrig nogensinde et og samme. Men når du kigger på analyserne, så det der er interessant, det er, at den generation, eller man kan sige, det aldersspænd af dem, der er født fra 1985 og frem, de prioriterer den frie tid højere end den tid, de bruger på arbejde. Hvilket er væsensforskelligt for min generation og tidligere, hvor vi faktisk prioriterede tiden på arbejde mere end den frie tid, fordi vi troede på, at den tid, vi investerede i arbejde, ville give os nogle privilegier, der gjorde, det godt kunne være, at vi havde mindre fri tid. Men den tid vil så til gengæld give sig helt forfærdeligt meget mere mening. Og det bringer et andet paradoks frem, som vi fuldstændig glemmer. Det er, at historisk set, så har det jo været sådan, at dem, der arbejdede mindst, de tjente mest. Så du havde sådan set en dobbeltwhopper af et privilegium. Ja. At de, altså, du var den, der tjente mest. Altså, du var en del af de 2% i samfundet, der tjente mest. Ja. Og du arbejdede også mindst. Den kur er knækket. Så dem, der tjener mest, arbejder også mest. Og derfor kan det jo være, at vi står med en generation, der har forstået, at tid immer væk er en eksistentiel møntfod, der er vigtigere end penge som kompensation. Så kommer vi til bekymringen. Det er jo selv sagt, at vi har behov for noget ledelseskraft. Og det er jo ikke fordi, at den unge generation er mindre etisk, eller mindre ansvarlig, eller mindre optaget af at lede vores samfund, og dermed vores arbejdsmarked og organisationer et progressivt sted hen. Så vi har jo behov for, at den ledelseskraft og det ledelsespotentiale, de repræsenterer, er et, som vi som samfund kan få aktiveret. Ellers går vores samfund jo, altså de facto, og jeg ved godt, det lyder som, at der er Armageddon, men sådan som et generelt billede, så går vi jo i stå i forhold til de forandringer og kvantespring, vi skal igennem. Der tror jeg bare, vi bliver nødt til at acceptere, at hele kompensationsmodellen, som det moderne vestlige arbejdsmarked, men man kunne sådan set også sige, det globale arbejdsmarked er baseret på, skal retænkes. Og så kommer vi tilbage til, at sprog skaber virkeligheder. Mm. Og så stopper vi op ved begrebet kompensation. Og så kunne man jo tillade sig selv, og det er bare sådan en øvelse, vi alle sammen kan lave, når vi møder begreber. Hvor tit stopper vi op, og så prøver på at forstå, for hvad kommer de fra? Hvad betyder de faktisk? Så tager man kompensation. Kompensation er et begreb, der hovedsageligt set fik sin vej ind på arbejdsmarkedet og i den kommercielle verden gennem forsikringsbranchen. Fordi du laver en forsikringspolice, du betaler dermed kvartalsmæssigt, eller månedligt, eller årligt et beløb for at kunne få kompensation, hvis det er sådan, du har et stykke bagage, der er gået i stykker eller blevet væk. Ja. Men hvilken lønningspose er kompensation nok for et liv, der går i stykker eller bliver væk? Og derfor synes jeg også, at selve det forhold, at vi har de fleste C25 virksomheder, der er kompensationskomiteer, ikke? Compensation committees, er absurd. Fordi det, du sådan set lægger ned i det, det er, at vi ved godt, at vi tager liv fra dig, men til gengæld, så får du en helvedes masse kompensation. Ja. Og jeg sidder ikke her og siger, at jeg har en løsning på, hvad alternativet er. Jeg kan bare sige, at den kompensationstænkning, der ligger til grund for det moderne arbejdsmarked, synes ikke at have sin holdbarhedsværdi, så måske vi skulle tage og ændre kompensationssystemet til noget, der honorerer, at vi har en generation, der forstår, at tid er tid, og penge er penge, og penge kan vi få så mange af, som vi overhovedet kan tælle os til, og tiden går og kommer altså igen. Og bare som et eksempel, altså hos os i Voluntas, og jeg siger slet ikke, at det er skalerarbejde, jeg siger slet ikke, at det er den mest geniale idé, mennesket nogensinde har fået. Men når man for eksempel har 5 års jubilæum i Voluntas, så får man permanent ekstra ferieuge. Ja. Og det vil jo sige, hvis det er sådan, at du bliver 103 år og kun arbejder her, sender du op med næsten aldrig nogensinde at skulle møde på arbejde. Ja. Fordi at vi er den overbevisning, at i stedet for en sølvnål, eller et weekendophold, eller 3 flasker rødvin, så er det mest dyrebare, du giver os, det er din tid, og det mest dyrebare, vi kan give dig i anerkendelse, det er at give dig tid. Ja.
Jeg kan godt tænke mig at dreje samtalen ikke et andet sted hen, men tage fat på en anden kategori af noget, som jeg ved betyder meget for lytterne, men også mig for min egen faglighed. Jeg er ofte ude og hjælpe folk eller give mit besøg med på, hvordan man kommer fra flotte ord på slides til onsdag eftermiddag sammen med kunden eller i teamet. Ja. Hvordan vi kommer fra flotte værdier ned i hverdagen. Ja. Og jeg er nødt til at starte det her spørgsmål med en lille historie, fordi jeg har faktisk i mange år, vi snakker, i hvert fald 2-3 år, når folk har spurgt mig, hvor du hjælper os med vores værdier ja. Og så videre, så har jeg givet dem et godt eksempel, men jeg kan aldrig huske, hvor det eksempel kom fra, indtil jeg kom ind ad døren i dag. Ja. For jeg har sagt til dem, jeg så engang, jeg kan simpelthen ikke huske, hvorhen, men jeg så engang nogen, der havde lavet deres værdier, hvor de havde sagt, det her over det her. Ja. Og som jeg sagde til dem, det synes jeg var genialt, der mange forskellige årsager, så da jeg kommer ind her hos jer i dag, så åbner jeg, og så det første mødelokale, så står der self-awareness over self-confidence, eller noget i den stil. Og jeg synes, det er så genial en måde at opstille, jeg tror, I kalder det dyder her. Ja. Men vil du ikke prøve lige at starte med at fortælle, hvorfor det er genialt, og hvis du ikke klarer det arbejde, så vil jeg fortælle dig endnu mere, hvorfor det er genialt bagefter. Men hvorfor er de formet sådan, Morten? Hvorfor kan I ikke bare skrive self-awareness? Hvorfor skal jeg stå over noget andet? Ja, altså, der er to tilgange til det. Og det ene, det er sådan en, det er jo en metodisk, filosofisk overbevisning. At jeg tror, at meget klarhed og dermed meget skønhed ligger i negationerne. Mm. Og det er ikke fordi, vi skal være negative. Vi skal bare vide os på, hvad vi definerer som værende enten sekundært, eller det, vi er i opposition til. Ja. Og den hjælp får du jo, når du sætter noget over noget andet. Det andet, det er, at nu sagde du, at nu kalder I det vist dyder og ikke værdier. Det vil jeg også tillade mig at mene, er en ret væsentlig årsag til, at jeg tror, det er mere virkningsfyldt. Så der er to dele. Det ene, det er negationsmetoden, som jeg tror skaber klarhed og gør det mere operationelt. Det andet, det er, at der er en væsensforskel på værdier og dyder. Og det er lidt tilbage til det her med, at sprog skaber virkeligheder. Og virkeligheder skaber selvfølgelig også sprog. Så det er sådan en form for centrifugal kraft, hvor du bare kan komme længere og længere og længere og længere væk fra noget, der er logisk og fornuftigt. Ja. Så hvor begrebet værdier tager jo sit afsæt i en matematisk, økonomisk verden. Hvorimod dyder udspringer af en eksistentiel filosofisk verden. Så der er en væsensforskel i at tale om værdier og tale om dyder. Men lad os lige prøve at teste, om et menneske kan give sig selv værdier. Fordi hvis et menneske ikke kan give sig selv værdier, så kan en organisation per definition heller ikke give sig selv værdier. Fordi organisationer er menneskelige kreationer. Så hvad mennesket ikke kan gøre ved sig selv eller give sig selv, det kan ingen organisation gøre ved sig selv eller give til sig selv. Ellers skulle vi jo tro, at organisationer altså er metafysiske konstruktioner, eller alene er digitale konstruktioner, hvilket ingen af os tror på. Organisationer er menneskelige kreationer, så hvad et menneske ikke kan give eller gøre ved sig selv, kan organisationen heller ikke give eller gøre ved sig selv. Så med andre ord, kan et menneske give sig selv en værdi? Nu mødes vi for første gang nogensinde. Vi har aldrig nogensinde truffet hinanden før. Nu siger jeg til dig, Morten, du skal vide, jeg er et meget, meget generøst menneske. Så vil du kigge på mig og tænke, det er det håb, du er. Det er jo vanvittigt skønt at være sammen med generøse mennesker. Men jeg aner det ikke. Nej. Jeg kender dig ikke. Så vil du spørge Christina, min assistent, som du træffede, da du kom, og så vil du sige, hvad Morten siger, er meget generøs. Hvad mener du? Og så vil hun sige, ved du hvad, jeg har mange pæne ting at sige, Morten, men generøs det er han ikke, og nu har han også Vennelbo, og de er per definition mildt nære i, så det kommer der ikke som overraskelse. Og du spørger vores fælles redaktør, Mette på Gyldendal, om det samme, er Morten generøs, og hun siger igen nogle pæne ting om mig, men hun vil ikke bekræfte, at jeg er generøs. Nej. Så mødes vi igen om et år til endnu en podcast. Og så siger jeg igen til dig, Morten, du skal vide, at jeg er et meget, meget generøs menneske. Ja. Men der er ingen, du har mødt, der kender mig, der vil bekræfte, at jeg er generøs. Så er jeg ikke generøs, uanset hvor meget jeg råber og skriger og hopper og springer med den overbevisning, at jeg er generøs. Værdier er ikke noget, vi mennesker kan give til os selv. Det er noget, andre mennesker giver til os. Men jeg kan have en aspiration. Jeg kan have en dydsmæssig ambition om, at ville være et generøst menneske. Men det er noget helt, helt andet. Mm. Og det, der er problemet, det er, at værdier er statiske. Det er noget, vi tildeler os selv, som om vi er det.
hvilket også er årsagen til hvorfor, hvilket jeg er sikker på, du også har underholdt med, at man tager det ene forkromede værdisæt efter det andet, om det så er Danske Bank eller Volkswagen. Der er jo intet i det værdisæt, der overhovedet indikerer, at man skulle have at gøre med korrumperede organisationer. Mm. Altså ikke en eneste. Men måske er årsagen til, hvorfor, at de er korrumperede. Fordi man antog, at man var, som man sagde, i stedet for, at man underkastede sig den ydmyghed, at man sagde, at vi ved godt, at vi slet ikke er det, men vi stræber efter det. Ja. Så det er de to, jeg ved godt, det var et meget, meget langt svar på et helt ufatteligt, præcist spørgsmål. Men det er negationsdesignet, sammen med forståelsen af forskellen på værdier og dyder, som jeg tror på, er med til at gøre, at du skaber en kultur og et ethos, der er, som du ønsker, både altså som menneske og som fællesskab. Ja, så hvis jeg lige måtte slutte af med at forklare jer, hvorfor I er lidt mere geniale, end du lægger op til der. Ej, i forlængelse af det negationsdesignet, så synes jeg, at du nævnte klarhed. Men det er jo netop i dilemmaerne, at det bliver svært. Ja. Det er jo ikke svært at være ærlig, hvis det er let. Nej. Det er jo svært at være ærlig, når det er svært. Nøjagtigt. Og der kan jeg jo se, at en af dem, som vidt jeg husker, hedder Honesty Above Compassion. Ja. Jeg mødte en af dine kollegaer. Kan det passe, han hedder Rasmus måske? Ja. Lad os kalde ham Rasmus. Ja. Jeg tror, han hedder Rasmus. Ja. Han sagde til mig, jeg elsker din første bog. Hvad siger den forfængelige forfatter så? Hvad med nummer 2 og 3, råbte jeg så efter ham. Så kiggede han lidt på mig og ventede lidt. Så siger han, lad os bare holde det ved nummer 1. Og så gik han videre. Så tænkte jeg, der fik jeg lige den der smidt lidt i hovedet. Ja. Han tror sgu ikke, han synes, de var så fede. Men det grinede jeg lidt af, fordi jeg tænkte også, at alle folk siger, de er ærlige. Du kan jo ikke finde et menneske, der siger, min primære dyd eller værdi, eller hvad vi kalder det, det er, at jeg vil være uærlig. Nej, alle synes, de er ærlige. Ja. Og det bliver først svært at have kunden i centrum og være nærværende. Alle mulige andre plusord. Når man står i et dilemma, hvor der er modsatrettede følelser, skal jeg hjælpe her? Og jeg har prøvet at bruge den her tanke omkring, alle de steder, jeg har gjort det, inklusive min gamle arbejdsplads, der gav vi sådan lidt op, fordi hver gang, så var det jo simplicitet over bureaukrati. Ja. Altså et eller andet gratis. Ja, ja. Som alle, når vi skal vælge noget hernede, som vi rigtig gerne vil have. Jeg er da sikker på, at medfølelse er vigtig herinde. Det er bare ikke lige så vigtigt som ærlighed. Nej. Så det er egentlig bare noget, jeg gerne vil give videre til lytteren, det her med at være meget tydelig omkring, og så finde noget, man rigtig gerne vil have at sige, selvom vi gerne vil have det her, så er det faktisk altid under den her dyd, vi aspirerer af. Og jeg synes også, altså jeg synes, du kommer ind på noget, der er helt essentielt. Det er, at når man tør at sætte noget over noget, som ikke er gratis, så gør du dig selv uattraktiv for helt ufattelig mange. Ja. Men det er også min klare overbevisning, at den stærke kultur er en, der er lige så dygtig til at detracte, som til at attracte. Altså med andre ord, at du klart markerer, faktisk også af respekt for det menneske, der eventuelt kigger ind og tænker, skal jeg være her, at du klart og tydeligt markerer, det her er ikke et sted for dig. Og der synes jeg måske, der også er en tendens i måden, hvorpå man præsenterer sig selv som organisation over for en omverden, at man nærmest forsøger på at man tror på, at den stærke kultur er en, der kommer fra alle. Jeg mener, at den stærke kultur er en, der frastøder betragtelig andele af arbejdsmarkedet. Ja, jeg kunne ikke være med enig. Jeg er så nødt til at løbe videre, Morten, fordi jeg har en masse ting, vi skal nå. Jeg har et par ting, jeg gerne vil nå at vende med dig. Jeg kunne ikke godt tænke mig at stille et spørgsmål, som vi allerede har rørt lidt ved her, som er, I arbejder ude i organisationer, kommuner, store brands med at skabe mere mening på arbejdspladser. Hvordan sikrer I jeres arbejde, at man kommer fra de der forkrummede slides og roll-ups og musemotter og kopper, og så kommer ud i virkeligheden? Altså, hvordan hjælper I folk med det, som jeg oplever er noget af det allersværeste, omsat intentionerne til virkelighed? Ja, altså nu, vi har også en dyd, der hedder Facts Above Assumptions. Ja. Og vi har også en, der hedder Hard Work Above Good Intentions. Og de to i samspil afspejler også måden, hvorpå vi arbejder med vores partnere og kunder. Hvor primitivt det end lyder, men efter at have stået i forhold til i hvert fald det kapitalistiske system i snart 25 år, så tror jeg ikke på, hvis vi starter med den type af vores kunder, som er private organisationer. Ja. Jeg synes også, at der her er værd at nævne, at det kapitalistiske systems måde at tænke på, har jo langsomt men sikkert begyndt at omkalfatre det offentlige, hvilket jeg på ingen som helst måde mener, nødvendigvis er en transformation, der er det gode. Men lad det nu ligge.
Men hvis vi lige tager det, der handler om de private organisationer. Der er to ting, som jeg er stålsat overbevist om. Det er ikke det samme, som jeg ved det med sikkerhed. Jeg tror, det er en sandhed, men det er min klare, tydelige overbevisning, og jeg kan nærmest ikke forestille mig, at den overbevisning nogensinde forandrer sig. Det er, at du kan ikke få det kapitalistiske system til at foretage sig noget som helst progressivt, hvis de ikke kan se, at de kan tjene flere penge på det på kortere tid, end den metode, de bruger i dag. Altså, det er så få virksomheder, der er organiseret ved et ejerskab, der er villige til at sige, nu skal vi tjene flere penge på en langsommere måde ved at gøre, hvad der er rigtigt, rent etisk og eksistentielt. De virksomheder eksisterer ikke. Så lad os bare stoppe med at forestille os, at det er måden, hvorpå vi transformerer det kapitalistiske system. Mm. Et system, der ydermere har lavet sig transformere ganske mange gange, siden at det så sin spæde start, måske for 1100 år siden, eller hvornår det er, at dem, der ved noget om det, mener, at det kapitalistiske system tog sin form. Så hvad transformerer det kapitalistiske system? Hvordan kunne vi transformere det kvartalsorienterede, bundlinjefokuserede, egengrådige kapitalistiske system til det, jeg kalder et humanistisk kapitalistisk system? Altså, hvor det kapitalistiske system i sidste ende er en bidragsyder til ikke bare at tage flere og flere mennesker ud af fattigdom, men rent faktisk også skabe mere og mere meningsfuldt liv, både for dem, der er på arbejde, og det samfund, de står i forhold til. Der er to ting. Det ene, det er, at du kvantificerer din menneskelighed. Og du påviser korrelationen mellem, at your level of humanness translaterer sig til bedre fastholdsprocenter, færre sygedage, men også til mere effektivitet, mere produktivitet, bedre EBIT-marginer i salgsteamsene, større kundetilfredshed. At du accepterer, at der er nogle matrikker derude, som alle kigger på, og din opgave er at vise kvantificerbart og validt, at når du begynder at øge menneskeligheden, hvormed du udvikler din organisation, og for mig er menneskelighed og meningsfuldhed her forbundet, jeg mener, at vi gør noget menneskeligt ved hinanden, når vi øger sandsynligheden for, at et menneske kan føle mening i livet, at så translaterer det sig rent faktisk også til bedre forretningsmæssige præstationer. Og kun når du fører det bevis, kan du de facto vide dig sikker på, at du ikke er en del af noget, der hedder human washing, hvor du bare bliver kaldt ind, og så giver du så vel at mærke den rigtige tale, det vendes til noget kommunikation, man så rejser rundt med, men i sidste ende er tingene nøjagtigt, som de skulle være. Så det er det første, det er, at jeg tror ikke på, at vi har gjort nogen forskel noget sted, før vi får mulighed for at måle på det. Får vi så mulighed for at måle alle steder? Nej. Men det er det, vi satser på, det er det, vi insisterer på, det er det, vi arbejder på at overbevise vores partner om, at de skal måle på en anden måde. Det andet aspekt, det er, at jeg har en lille kynisk side i mig, som måske gør, at når folk kommer og fortæller mig, at penge betyder ikke noget for dem, at så er jeg meget bekymret for, hvorvidt jeg sidder over for et menneske, der er autentisk. For jeg må konstatere, at penge er adfærdsregulerende som meget, meget få ting. Hvorfor at det andet aspekt, det er hele bonussystemet. At først i det, man begynder at give topledelsen til en start, og dernæst hele ledelseskollegiumet, bonus og en signifikant bonus for menneskeligheden, hvormed de leder, den mening, de kan installere i en organisation, så får du den store og kvantespringslignende transformation af en organisation. Mm. Så for at summere det op, du siger her, for det oplever jeg ofte, jeg står med, det er, jeg har lige været en stor organisation, de skulle revitalisere deres værdier. De var jo et ret cool, men jeg havde mange steder, hvor jeg tænkte sådan lidt, jeg giver ikke jer særlig store gode odds for, at det lykkes. Nej. Fordi lige så snart der kommer en krise, lige så snart der kommer en reorg, lige så snart, så har folk glemt alt om det, for nu løber de efter, shit, vi skal producere noget medicin, eller shit, vi skal gøre noget andet. Og det du siger her, det er, at det er fordi, man tænker, det er jo vores forretning, det er jo det, vi er her for, og det andet, det er lidt det, vi taler lidt om, som også er godt, men det er to adskilte ting, og først når de smelter sammen, kan vi tro på, at folk vil gå efter deres dyder, deres værdisæt, også når der er kriser, også når de skal fyre og hyre osv. Nøjagtigt. Og så synes jeg, noget andet, som du rører ved, som er vanvittigt spændende igen, som
hvor man siger, du beskæftiger med adfærdsdesign, jeg er meget optaget af sproget, for jeg tror på, at sproget er et element i adfærdsdesign, og nu er jeg ingen lunde ekspert på adfærdsdesign, men jeg tror på, at eftersom sprog skaber virkeligheder, så forandrer det et menneske, hvordan vi forstår det sprog, vi lader os omkalfatre af. Så nu har vi det her med, som du sagde, jamen det her med, at vores medarbejdere skal følge mening i livet med det arbejde, de udfører, det er ikke en del af vores kerneforretning. Det er noget, når vi er honning og mælk, så kigger vi på det, men så snart, at flodbølgen er ved at ramme os, så fjerner vi det, og så beskytter vi så vel at mærke kerneforretningen. Ja. Det bringer os lidt til det her med, at man taler om det hårde og det bløde i forretningsregi. At det hårde, det er salget, det er produktionen, det er sågar også IT, det er tallen. Ja. Men der i ligger jo også, at det, der virkelig har effekt, er det såkaldte hårde. Men hvis vi tog det hårde og det bløde op til genovervejelse, vi sagde, at vi skulle forholde os til det hårde og det bløde ud fra, hvilken effekt det har. Hvad er så mest effekt på et menneskes selvværd, et kys eller en losing? Så hele ideen om, at vi accepterer et sprog, hvor det er sådan, at vi marginaliserer det at arbejde med menneskets værdighed og meningsfuldhed på arbejde til det, der er blødt, det er også det samme som at acceptere, at det har ikke samme effekt som det såkaldte hårde, og det er der ingen, som i absolut ingen validitet i. Så der er et sprog, der også kommer ud af det sprog, som tid og penge udspringer af, der handler om, at det hårde, det er det, vi tjener penge på, det er det, der er ansvarligt for bundlinjen, og det bløde, det er det, vi godt kan undvære. Jamen, det er simpelthen en fejlslutning, som er så stor, så det kan være delvis rystende, at det stadigvæk cirkulerer. Jeg sidder og tænker på, hvordan vi bruger det sidste kvarters tid, vi har her, ja, bedst muligt. Og jeg kan godt tænke mig igen at dreje samtalen. Ja. Så rammer vi folk først en nyeren, og så får, ja, de en lussing og et kys og en, ja, krammer, når de mindst, ja, venter, der er alt muligt andet. Ikke? Jeg kan godt tænke mig at gå over til dit forfatterskab lidt her. Som du beskæftiger dig selvfølgelig med alle de her ting igennem dine bøger og dit virke på scener rundt omkring, både i Danmark og i udlandet. Hvis nu vi starter med at kigge på dit forfatterskab. Mm-hmm. Det er måske mest de sidste tre bøger, de, ja, fleste vil kende, selvom vi, ja, startede med at sige, at der var en af de andre, der også fik en ordentlig lussing i Weekendavisen, apropos. De fleste forfattere har nogle signaturtemaer, som de genbesøger igennem deres bøger på forskellige, ja, vis. De bliver klogere, de får nogle erfaringer osv. Hvis du skulle prøve, jeg ved det er svært, men hvis du skulle prøve at summere dit forfatterskab op i en kort sætning, hvis det findes i Morten Albæks verden, opsummering, gajol-æske, hvad er signaturtemaet? Ja, men jeg skal så sige, som jeg også har bevist altså flere gange i den her samtale, vi har haft, at du er i stand til at stille altså verdens mest præcise spørgsmål, og så svarer jeg helt uendeligt langt. Det er noget, jeg er sofistikeret evne til over tid. Folk vil høre dig, de vil ikke høre mig. Men jeg tror, altså for det første, altså, writing is thinking, så Det vil være for meget på nogen som helst måde at påstå, før faktisk de to sidste bøger, altså Et liv og falske sandheder, at jeg ved, hvor jeg skrev mig selv hen. Mm. Og måske det gennemsigtige menneske, der var før Et liv, kan ses lidt som en trilogi, som Et liv og falske sandheder, eller muligvis mangler der et værk, der gør, at Et liv og falske sandheder bliver til en trilogi. Men det er først ned ad vejen, at jeg begynder at kende mit litterære filosofiske projekt. Men hvis jeg skulle prøve på, og det her det er i bagklodsklæbens, altså helt vanvittig efterrationalisering, så har det alt sammen været filosofisk bekendelseslitteratur. Altså på mange måder har det været mig, der har fortalt, hvor jeg var i livet, hvor lidt jeg vidste, eller hvad jeg følte mig overbevist om, var de vise sten. Hvorfor der også er selvmodsigelser i mit forfatterskab, i særdeles i den tidlige del af forfatterskabet. Så der er det her med bekendelseslitteraturen, som så tager mere og mere form, jo ældre jeg bliver, måske fordi jeg kender mig selv bedre og bedre, og måske også i tillæg har et større og større mod til at vise, hvem jeg er. Mm. Så det er det ene aspekt. Det andet aspekt, det er, at den næste bog altid lever inde
i den foregående. Så Generation Fucked Up, som var min første bog, jamen den handlede om min generations, ifølge min hypotese, manglende evne til at påtage sig et ansvar for at reproducere demokratiet, fordi der var for stor afstand mellem vores idealer og vores handlinger. Den næste bog handlede om nedslag mellem det, vi siger, og det, vi gør, som på mange måder, hvis den afstand er for stor, jamen så er det jo et udtryk for, at du er ikke bare utroværdig, men du er også uerkendt. Du øger dermed sandsynligheden for, at du ikke ser dig selv, som andre ser dig. Og hele ideen om, at vi mennesker, vi måler os selv på vores intentioner, men vi måler andre på deres handlinger, hvilket bragte mig videre til det gennemsnitlige menneske, der handlede meget om, at vi skulle erkende os selv. Det er først i det gennemsnitlige menneske, som jeg jo skriver i, altså hvor jeg skriver selve bogen, ja. I 2011 og 12, men udkommer i 2013, at jeg begynder at beskæftige mig. Det er første gang, jeg bringer mening ind i mit forfatterskab. Og det tager jeg så med over, altså både mening, men også det her med at kunne erkende sig selv og skabelsen og selvrespekten stige ind i et liv. Og hvor et liv halter om, hvordan vi havde glemt at leve meningsfulde liv, så handler falske sandheder jo om, at vi husker på, hvem vi er, hvem vi ønsker at blive. Og måske så er der en bog, der mangler, der ikke hedder Et liv eller falske sandheder, men handler om mit liv og de falske sandheder og sandheder, jeg har stiftet bekendtskab med, som så mere bliver biografisk karakter. Men der må jeg hellere vente med at skrive den ind til min mor død. Der går forhåbentlig lang tid. Så. Ja, det håber jeg også. Ja. Så folk skal nok slippe for at høre mere fra mig i en stykke tid. Nu vil jeg tillade mig at stille et langt spørgsmål. Ja. Og jeg ved ikke helt, hvor det ender hen. Jeg ved godt, hvad jeg vil sige. Ja. Ja, men så må vi se, om det lander et godt sted. Fortrydelse er et begreb, du har skrevet en del om. Ja. Du har både brugt det som grundlag for nogle af dine sådan resonemanger med, at der er mange mennesker, der fortryder det liv, de har levet. Ja. Du har også selv skrevet den seneste bog, så vidt jeg husker. Ja. Du har også fortrudt nogle ting. Du skrev det her med, at du fortrydede, du ikke var med til dine børns scanninger, og måske prioriterede den eksterne anerkendelse mere end det nære, måske tidligere i dit liv. Og det der er sjovt, så havde jeg et spørgsmål, jeg vidste, jeg ville stille dig, også efter vi forhåbentlig har fået lidt god rapport, så jeg kan gå lidt til gæsten, selvom jeg ikke er et særligt kritisk indstillet menneske. Så spurgte jeg også ud på, hvad vil I gerne spørge Morten om? Og der er simpelthen så mange, og der taler vi som folk, der elsker dine bøger, som gerne vil have at stille det her spørgsmål, som er det ikke lidt gratis, når man sidder på toppen, og man har solgt 250.000 bøger, og man har en fantastisk velfungerende konsulentvirksomhed, og man har fået al succesen og al anerkendelsen, og så kommer frem til, at det ikke er det, der er det vigtige. Det er den ene del. Ja. Og den anden del, som hænger sammen med det her med, hvad er din egen refleksion, og det tænker jeg ofte selv over, når jeg giver råd til andre, at vi ofte ender en situation, hvor, nu siger jeg, lidt ældre mennesker skal give unge mennesker råd, hvor man tænker, jamen det er to forskellige mennesker. Den 22-årige skal ikke leve som om de 47. Nej. De skal lave alle fejlene for at få erkendelserne. Ja. Så nu fik du et meget rodet spørgsmål. Kan du ikke gå med det, at, om det er lidt gratis at tale om værdier, når man har fået alt det der, så mange jagter, når de er unge? Og kan vi overhovedet bruge menneskers råd til noget, hvis de er 40 år ældre end en selv? Nej. Men det er for mig at sige, så tre forskellige spørgsmål. Så hvis vi starter med om det her med, om man kan bruge det ældre menneskes råd. Men det kan jeg jo ikke svare på. Altså, jeg kan ikke svare på, om der er et eneste ord eller sentens, jeg nogensinde har delt med noget som helst menneske. Der var noget, der var med til at gøre, at de blev klogere på noget, de ellers først ville have kendt senere. Mm. Det har jeg selvfølgelig en forhåbning om. Og måske er der også indikationer, der peger retning af det. Også på tværs af generationer. Ja. Men svaret på det spørgsmål skal ligge hos mange mennesker, som jeg føler mig så privilegeret over, har vi læst, hvad jeg skriver. Ja. Så kommer vi til det her med fortrydelser. Jeg taler jo ikke om, at livets mening er et fortrydelsesfrit liv. Altså, jeg har aldrig sagt det. Jeg har aldrig skrevet det. Jeg kommer aldrig til at mene det. Nej. Tror jeg på, at fortrydelser også indeholder en eksistentiel elixir? Det kan jeg love dig for. Men kun hvis det er sådan, at fortrydelser bliver til erkendelser og ikke til fortræng. Og jeg har den eksistentielle filosofiske hypotese, at ganske mange fortrydelser bliver til fortrængninger, ikke til erkendelser. Og hvis det er sandt, så kan du aldrig nogensinde komme til at leve et meningsfyldt liv, andet end vi tror på, at det fortrængte, ignorantiske menneske
har en kortere vej til det meningsfulde liv, end en, der vel og mærke kender sig selv. Og så den helt altså banale essens. Nu tror jeg bare på banalitetens kvalitet, og jeg er fuldt ud bekendt med, at meget af det, jeg siger, det er helt vanvittigt banalt. Altså for eksempel så er det jo banalt at sige, at alle mennesker har ret til at leve et meningsfyldt liv, og det er også helt vanvittigt banalt at sige, at ingen kan finde mening i livet, hvis de ikke har nogen at give kærlighed til at få kærlighed fra. Det interessante er bare, at det er svært. Og det vil sige, at det har banalitetens kvalitet, at vi lige insisterer på at minde os selv om, at noget, der er selvindlysende, ikke nødvendigvis derfor er nemt at gøre ved sig selv, eller for sig selv, eller for andre. At begå den samme fortrydelse mere end én gang, det skal jeg gerne vide, hvorfor vi har det som ambition på noget menneskes vegne. Hvorfor skulle jeg have den ambition på mine børns vegne? Hvorfor skulle jeg have den ambition på mine brødres vegne? På mine venners vegne, på mine medarbejders vegne, på din vegne, på noget som helst menneskes vegne. Hvorfor? Siger jeg ikke, at det sker? Jo. Men siger jeg, at jeg gerne vil arbejde for, i enhver relation, jeg står i, at den samme fortrydelse begår du ikke to gange? Ja, det gør jeg. Om det så er kvæg min råd, eller at mit råd bare lyder på, at du skal overveje, hvordan vil du undgå at begå den her fortrydelse igen? Ja. Det er en anden sag. Så tilbage til det mest klassiske af det klassiske spørgsmål, jeg er blevet mødt med. Det er, når du både har til gården og gaden, og har alt på det tørre, og sågar også, at du ser ud, som du ser ud, er det så ikke nemt for dig at sidde og tale om, at man lige skal korrigere livets kurs? Det forudsætter jo en ting, at man har den holdning, da man tror, mit liv har været nemt. Hvem ved det? Ja. Hvem har nogen som helst fornemmelse af, hvor ensom jeg har følt mig? Hvor forrådt jeg har følt mig? Hvor meget jeg har såret andre mennesker på min vej, som jeg ønsker, jeg aldrig nogensinde har såret? Ingen har været i mit hjem, set min opdragelse. Ingen har set, hvad jeg har måttet kæmpe mig igennem i de organisationer, jeg har været i, af souvenisme. Både over for mit udseende og min faglighed. Og jeg er ikke noget offer, det er ikke det, jeg siger. Okay. Jeg siger bare, at der er så mange ubekendte, at jeg ville aldrig nogensinde tillade mig selv at have det blik på et andet menneskes evne til at korrigere livets kurs hen imod noget, der synes at være mere i vatter med, hvad man tror, der gør, at man slutter sit liv på en måde, hvor man synes, man har nyttet sin pund mest muligt. Og det bringer mig til en anden fundamental hypotese, at hele diskursen omkring meningsfuldhed, at det skulle være de privilegeredes nirvana. Jamen, fortæl mig, hvilket menneske, der har en ambition om at leve et meningsløst liv? Altså igen, nej. Så hvad enten, at du er såkaldt blue collar eller white collar, hvad enten, at du er i den ene eller den anden alder, så har vi alle sammen et ønske om, bevidst eller ubevidst, at leve et liv, der giver mening for os. Ja. Og det bringer mig til, hvad mening er. Og hvorfor det er hævet over, hvordan jeg ser ud, hvor mange penge jeg har på min bankkonto, at jeg har sommerhus i Gammelskagen, og hvilken bil det er, jeg kører i, eller hvor mange biler jeg har, og hvor godt det går i Voluntas. Det er, hvad er mening? Mening er, når mennesket står i nuet med en erkendelse af det liv, de har levet, med en forestilling om det liv, der venter på en, og så er man overbevist om, at det liv, der venter på en, det er et håbefuldt og værdigt liv. Så akkumuleres der en følelse inde i vi menneskers krop og sind. Det er ikke nemt at skabe den følelse ind i dig. Hvad enten du er privilegeret i en demografisk forstand, eller du ikke er privilegeret. Og bare lige give to indikationer på, at det ikke er nemt. Hvad enten man er privilegeret eller uprivilegeret. Så er der tale om, at kvinder i sudanesiske flygtningelejre føler en større grad af mening i livet end offentlig ansatte i psykiatrien i Danmark. At nogen, der sidder og trader gas i Aarhus, føler en større grad af mening i livet med det arbejde, de udfører, end dem, der hjælpearbejder i Afrika-flygtningelejren i Syrien. Det er ikke nemt at stå i nuet, reflektere over det liv, man har levet, og så er man overbevist om, at det liv, der venter på en, det er et håbefuldt og værdigt liv. Og det håber jeg for alle, at de hele tiden eksistentielt arbejder med at korrigere sig selv et sted hen, eller udvikle sig selv et sted hen, hvor det er sådan, at det føler de oftere end det modsatte. Vidunderligt svar. Tusind tak for din tid, Morten.
Kæmpe det tak for, at du gad at tale med mig. Det er simpelthen så taknemmelig for. Kæmpe fornøjelse. Vores team er gået alt for stærkt, men jeg ringer til dig om et år eller tre. Ja, nu har vi aftalt, hvis vi mødes igen om et år. Har vi ikke det? Det vil jeg gerne. Ja, det er godt, det vil jeg også gerne. Tusind tak for din tid, Morten. Selv tak, Morten. Fedt. Ja, det var super dygtigt, du var.